Hvad er lykke? Lykke er, når man har overskud til sig selv og til at dyrke sine hobbyer. Lykke er også, når ens krop er tilfreds, hvilket kan ses i Maslows behovspyramide. De fysiske behov. Sikkerhedsbehov. Sociale behov. Yo, what's up? Yeah, man. Ses. Præsentationsbehov. Hvor var det flot, mand! Ej, hvordan kunne du? Fuck det så, mand! Jeg er din største fan, mand! Vi ses! Ses. Og selvrealiseringsbehov. Jeg har fået en idé. Det modsatte af lykke er, når du ikke har tid til dig selv. Når du for eksempel ikke får dækket dine fysiske behov, altså sulter, eller sikkerhedsbehovene, hvor du skal føle dig tryg, have et hjem, et sted, du kan føle dig tryg, eller hvis du ikke har nogle sociale behov med venner og nære venner og familie og sådan noget. Det er nok mange grunde til sådan. Vores bud til en forbedring til samfundet er, at der skal være nogen, som unge kan tale med, sådan så de ikke går og brænder inde med deres problemer. Hvis man brænder inde med sine problemer, er der en større risiko for selvmord. Nu vil vi vise jer en lille video om en dreng, der hedder Arne, og hans lærer John. Arne har det svært, fordi han skal træffe så mange valg angående uddannelse. Arne, er du her i dag? Ja, ja. Er du der, lille Arne? Det var godt, du kunne komme igen i dag. Jeg vil have, at vi skulle se en sjov film, der hedder Spy Kids 3. Men jeg tror ikke, du er gammel nok. Jeg er 15. Ja, men der står plus 7, men jeg tror, den er lidt for vild. Så nu tager jeg lige en klasse med. Nej. I dag, så tænkte jeg så, fordi at, ja, du er jo ikke gammel nok til at finde der. Så tænkte du, havde lyst til at få bare en rigtig lang prøve. Den er super sjov, og den skal nok få masser af sjov. Og mens så slapper jeg lidt af, ikke? Du er en pester af. Og ja, vi går i gang nu, Arne. Hvor lang tid har vi? 5 minutter. Og hvad er klokken? Klokken var lidt i 5. Tak. Tænker jeg nu. Du skal ikke sidde og tegne. Koncentrer dig. Gør den bedste. Hurtigere.
spændende, hva'? Altså, jeg har forberedt mig ekstra meget til den her prøve. Det er flot, Mark. Forkert. Lad være at trække på dine klamme opgaver. Forkert. Forkert. For helvede, forkert. Det er jo et kæmpe minus 3, det her. Det er så dårligt. Det er så dårligt, at du kan være så ringe, mand. Det er til 20 år. Du var så... Kan du gå ned sammen dine opgaver og bare... Er det måske mit problem, at jeg tabte dem op? Er det måske din opgave, der er så ringe, var? Det tror jeg vist nok. Helvede, Arne, det er godt nok, det der. Gør det bedre til næste gang. Hvad har du fandme bare at gøre? Puha. Kommer de her til at tælle med i vores karakter? Ja, for helvede, det kommer til at tælle med i vores karakter. For helvede, man. Du blev skamlet sammen med resten af... Det er ikke godt nok, Arne. Det er fandme ikke godt nok. Du kunne lige så godt sige undskyld. Jamen, så undskyld. Tænk det nok. Jeg er skuffet, Arne. Nu går jeg op og ser en film, mens du koncentrerer dig om at blive noget bedre, for det er fandme ikke godt nok, Arne. Puha! Her gik det så galt for Arne. Arne skal træffe mange valg. Arne får dårlig karakter. Han skal til at gøre sig klar til uddannelse. Men med de karakterer vil det blive svært. Det er en af grundene til mange selvmord her i Danmark. At unge børn, de får simpelthen stillet for høje krav. For hårde lærere. Det er simpelthen ikke godt nok. Men Arne, han var en af dem, der ikke klarede. Farvel, Arne. My life be like, yeah. My life be like.